Mange mennesker er bange for deres følelser. Altså og så tror vi måske, så skal jeg burde tage et kursus, hvor jeg lærer at håndtere mine følelser. Men det er der jo et eller andet enormt trist over, på et eller andet plan. Altså hvis du som menneske, hvor du kun har den her ene chance, så skal lære at håndtere dine følelser. Altså, for mig lyder det enormt trist på et eller andet plan. Altså hvor jeg sådan mere, min erfaring, og igen, det skal du prøve af for dig selv, så det kan man kun finde ud af selv. Det er, at hvis du inviterer følelser, så bliver de ufarlige. Altså, hvis du er enormt irriteret, hvis du så har modstand på din irritation, så bliver den værre. Så jeg burde ikke være irriteret, og samtidig er du helt vildt irriteret. Hvis du siger, okay, så come on, så lad mig blive så irriteret, som jeg aldrig nogensinde har været før. Jamen så bliver du udebart måske enormt irriteret, og så går det væk. Og det er jo lidt ligesom, det er jo sådan en form for hemmelighed. Altså det tilbage til trancen igen. Det er lidt ligesom, og det er kun for mig selv. Så du skal endelig finde ud af det for dig selv, og prøve det her af. Men for mig var det ligesom at finde en guldnøgle til en kiste eller sådan noget. Altså, når jeg fandt ud af, at det her med frygt og depression, og ikke føle sig god nok, og frygten for afvisning, at hvis jeg virkelig inviterede den, så gik den væk. Det er jo fantastisk. Og de gode følelser, altså glæde og kærlighed, hvis jeg inviterede dem, så blev de større. Det er jo dybt fascinerende. Og meget mere interessant, end at prøve at vælge 10 følelser ud, som man så holder sig til. Ikke? Og så alle de andre, dem prøver man at holde sig væk fra, for de er vældig farlige. Ikke? Og det dur jo ikke, det virker jo ikke. Vi kan jo prøve at kontrollere irritation så meget, vi vil. Jo mere vi prøver at kontrollere det, jo mere irriteret bliver vi.